think it's actually quite nice. It was a lot larger than I expected. Jeg synes køkkenet er rigtig lækkert. Nu overhørte jeg, at der kommer 2 kogeplader i stedet for 1, hvilket er virkelig, virkelig positivt. Udefra så vil man umiddelbart ikke lige tro, at det vil være så pænt indeni. Men altså, det er rigtig fedt design, og jeg har faktisk troet, at det ville være meget smallere og meget mindre. Det så rigtig fint ud. Det så sådan lidt hotelagtigt ud, så det kunne jeg godt lide.